52 U robnoj kući I stor magasinet Idemo li u robnu kuću? Skal vi tage in i et magasin? Moram obaviti kupnju. Jeg skal købe in. Hoću puno toga kupiti Ja eve kupiti stoln Gdje su uredski artikli Moja kontorartiklarna Trebam omotnice za pisma i papir za pisma Ja ih ha brug for konvolutter og brevpapir Trebam kemijske i flomastere Jeg har brug for kuglepenne og tusser. Gdje je Hvor er møblerne? Trebam ormar i komodo. Jeg har brug for et skab og en kommode. Trebam pisači stol i police. Jeg har brug for et skrivebord og en reol. Gdje su igračke? Wo er lejtojet? Trebam lutku i medvjedića. Ja har brug for en dukke og en bamse. Trebam nogometnu loptu i šah. Ja har brug for en fodbold og et skakspil. Gdje je alat? Hvor er værktøjet? Trebam čekić i kliješta. Ja ha bru for en hammer og en tang. Trebam bušilicu i odvijač. Ja ha bru for et bor og en skruetrekker. Gdje je nakit? Vo er Trebam lančić i narukvicu. Jeg skal bruge en halskæde og et armbånd. Trebam prsten i Jeg skal bruge en ring og nogle øreringe.